Nej, det er det vel ikke. 35. Send I bare navn, gutter. Nej, jeg hedder Dyferings, du ved allerede med Nibbles. Og jeg hedder Sverige, jeg synes, der Jolle? Astani, jeg giver dig slå, hvis jeg vinder. Hvorfor, er det... Nok klar til at til stilling. Kom med så. Hvorfor vinder jeg ikke bare den her? Egentlig. Der. Hvad siger I til 50-50? Sonic 4, 4, 5, 6, 7. Hvad er det for noget? Ikke 50-50. Jeg har sådan en goat. Nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvad vinder, gutter? Det er spændende. Det her, det er meget spændende. Stop you to go! Minister fucking stille! Altså, kom ind. Fucking pisslort! Skal jeg bare droppe til Sonic? Jeg var droppet. Jeg vent lige, jeg kommer til resten. Nej! Okay, så se godt, Fuck yeah, man! Felix! Fuck dig! Nej, hvor er det godt. Ej, altså! Lad være med at grine! Det var det sjovt. Nej, hvor er det sjovt. Rose forældre ikke hjemme. Jeg Kom bor resten ikke til mig, Olle.